Du kan stå midt i et rum fuldt af mennesker, og alligevel kende dig kald, tom og isoleret. Det er ikke fraværet af selskab, som knækker os. Det er nærværet af det gale. Ord, som ikke træffer. Blik, som ikke ser. Stemmer, som snakker, men ikke snakker til dig. Dette er ikke ensomhedens fravær. Dette er dens klamme nærvær, maskert som socialt liv. Vi har blidt lært op til frygte stilheden. Men ingen fortalte os, at det findes noget langt værre. Miste os selv, mens vi er omgivet af andre. Måtte gemme, hvem vi er for at passe ind. Og smile, mens noget inde i os visner. Og det er derfor, de stille trækker sig tilbage. De, som kender rummets vibrationer, ikke bare dets stemmer. De, som føler, at noget er galt, selv når alt virker normalt. De, som aldrig blev laget for småprat og overfladiske bånd. For dem er ikke social distance et problem. Det er en beskyttelse. Et værn mod støj. Et råb efter mening. I form af stilhed. Du har kanskje kendt det. Et usynligt slør mellem dig og de rundt dig. En følelse af, at du eksisterer på en anden frekvens. At selv når du prøver at koble dig på, så er det som at skrige under vand. Dette er ikke svaghed. Det er følsomhed. Det er visdom. Og i denne filmen skal vi snakke om det, de fleste ikke tør at indrømme, at nogle gange er det bedre at være helt alene, end at være omgivet af mennesker, som gør dig ensommere. De fleste tror, at ensomhed handler om fravær af mennesker. Men de, som virkelig har tjent på den, ved bedre. Ensomhedens dybeste form opstår ikke, når vi er alene, men når vi er sammen og fortsat ikke føler os set. Du kan være i et rum med 10 personer og alligevel kende, at du ikke eksisterer for nogen af dem. Ikke egentlig. Det er som at være en skygge blandt kropper. En tanke midt i støj, en tilstedeværelse, som aldrig bliver anerkendt. Det er her, den sande ensomheden bor. Ikke i det stille hjemmet, men i den travle middagen, hvor ingen spørger dig, hvordan du egentlig har det. Ikke i den tomme kvælden, men i det overfladiske samværet, som gør dig mere fremmed for dig selv, for hvert ord, som ikke betyder noget. Vi lever i en kultur, som romantiserer det sociale. Ud blandt folk, siger de. Bliv med på fest, siger de. Du trænger bare at socialisere lidt, siger de. Som om nærvær automatisk betyder tilhørighed, som om et rum med mennesker automatisk betyder kontakt. Men kontakt er ikke fysisk. Den er emotionel, psykologisk, sjælelig. Og de, som er dybe, mærker det med én gang. De kender på det subtile fraværet bag de høflige smilene. De hører mellem linjerne i samtaler, som egentlig ikke siger noget. De kender energien i et rum, der alle er der for at undgå se selv, ikke for at møde hverandre. Det er derfor, de trækker sig unna. Ikke fordi de hater folk, men fordi de ikke orker at miste sig selv i dem. Carl Jung kaldte dette for skyggearbejde. Og opdage, hvilke deler af os, som dør i møde med det sociale spillet. Og våge at sige nej til det, som kvæler, selv om det betyder at sitte alene i stilhed. Men i den stilheden sker noget mærkeligt. En indre stemme begynder at vokse frem. Den har været der hele tiden, lavmældt, men ægte. Og den siger, du trænger ikke dette. Du er ikke fejl. Du er bare dybere, end dette miljøet kan rumme. De fleste ignorerer den stemmen. De distraherer sig med likes, med samtaler, som ikke går nogen vej, med relationer, som bare er kontakt uden forbindelse. Men de, som lytter, begynder at forstå noget vigtigt. At ensomheden i gruppen ikke bare er smertefuld. Den er farlig. For den lærer os at leve med fraværet af ægte kontakt, som om det var normalt. Og i processen begynder vi at godtage tomhed som fællesskab, overfladiskhed som relation, støj som nærhed. Det er her ensomheden bliver kronisk. Ikke fordi vi ikke har folk rundt os, men fordi vi slutter at tro, at det findes noget mere. Derfor er det nogen, som vælger stilhed, isolation, dybet. Ikke som flugt, men som et forsvar mod forflatting. Mod tapet af sig selv i mængden, det findes et stille oprør, som sjældent bliver lagt mærke til. Et oprør, som ikke råber, men trækker sig tilbage. Ikke med sinde, men med træthed. Det er valget om at ikke blive med. Ikke deltage. Ikke smile, når det ikke er noget at smile for. Ikke lade som om alt er grejt, når sjælen skriger i modstand. Dette er ikke ligegyldighed. Det er overfølsom ærlighed. Det er den typen ærlighed, som ikke passer ind i selskabslivets koreografi. For når du altid mærker spændingen i andres stemmer, den uudtalte smerten bag facaderne, den desperate sulten efter at blive set, selv i dem, som aldrig siger det,
Der bliver det vanskeligt at delta uden at føle, at du forråder noget i dig selv. Nogen kalder det social angst. Andre kalder det introversion. Men det er mere end det. Det er en eksistentiel afstand. Et gap mellem hvad som forventes og hvad som faktisk giver næring. Et dybt behov for mening i møde med en overflod af tomhed. Det moderne sociale livet er ofte en parade af fravær. Fravær af autenticitet. Fravær af tilstedeværelse. Fravær af dybde. Og for den, som lever med et overudviklet indre liv, bliver dette fraværet næsten fysisk smertefuldt. De bliver slidne. Ikke fordi folk er onde, men fordi det de fleste kalder kontakt for dem bare er støj. En endeløs række af uforankrede samtaler, smil som ikke når ønene, og spørgsmål som egentlig ikke vil høre svaret. De lærer at smile, men det føles som at spille en rolle. De lærer at være sociale, men inde i se vil de bare hjem. Ikke hjem som i en fysisk plads, men hjem som i det rummet, hvor de får være ægte, uden filter, uden forventning, uden facade. Derfor begynder mange af dem at undgå. De vælger bort invitationer. De svarer ikke på meldinger. De føler sig skyldige, men samtidig lettet. For hver gang de siger nej, bevarer de en liten bit af sig selv. Og det er her samfundet fejltolker dem. Kalder dem kalde, afvisende, antisociale. Men det de egentlig er sårbare. De har bare forstået noget før resten af os, at ikke al nærhed er nærende. At ikke alle relationer giver liv. At ikke al social kontakt betyder forbindelse. Det er bedre at sige det alene og kende tomhed, end at være med mennesker og fortsat føle sig tom, for den andre typen tomhed er farligere. Den får dig til at tvivle på din egen værdi. Den gør dig ensom i dig selv. Gabor Maté snakker om dette som en form for autentisk sult. Et behov for ægte relation, ikke bare til andre, men først og fremmest til dig selv. Og når du tilbringer for mye tid i miljøer, som fornægter dette behovet, begynder du at forvitre. Ikke med et, men sagte, bit for bit. Til du til slut ikke længere ved, hvem du er. Bare hvem du har lært at lade, som du er. Det findes et punkt, hvor noget i dig slutter at håbe. Ikke på kærlighed, ikke på venskab, men på forståelse. Det er ikke bitterhed. Det er en stille accept. Et sted, du kommer til efter at have forklaret dig selv en gang for mye. Et sted, der ordene dine ikke længere finder hjem, hvor alt du siger virker fremmed, selv for dem, som nikker tilbage. Det er, da du begynder at trække dig væk, ikke med sinde, men med sorg. For det findes få smerter dybere, end den måtte gøre se mindre for at være acceptabel. Måtte forenkle kompleksiteten din, vande ud tankene dine, holde tilbage følelsene dine. Bare for at passe ind i et rum ladet for folk, som ikke tænker så mye, ikke føler så mye, ikke sanser så dybt. Du står der med din indre verden, fuld af nuancer og stille stormer, og alt nogen spørger dig er, hvad har du gjort i dag? Det er da du skønner det. At mange samtaler ikke er broer, men vækker. At du kan snakke i timevis uden egentlig at blive mødt. Og at du kan blive lyttet til, men aldrig forstået. Så du lærer at holde igen. Du nikker i stedet for at forklare. Du smiler i stedet for at åbne dig. Du bliver en observatør, til stede, men ikke tilkoblet. En skygge i fuldt dagslys. Og på et tidspunkt føles det tryggere at være alene. Ikke fordi du har givet op andre, men fordi du ikke vil miste dig selv mere. Det findes en brutal ærlighed i dette valget. Et stille oprør mod samfundets påtvungne idéer om at værdige må bekræftes udenfra. At fællesskab altid er bedre end ensomhed. At det sociale altid er helbredende. Men hvad om det modsatte er sandt? Hvad om det først er i fraværet af andres forventninger, at du virkelig finder dig selv? Hvad om det ikke er isolation, men hjemkomst? Schopenhauer skrev, at jo mere intelligent et individ er, desto større tilbøjelighed har det til ensomhed. Ikke fordi kloge mennesker hater andre, men fordi overfladiske relationer tapper dem for livskraft. De længter efter dybde, men verden tilbyder dem bredde. De søger stilhed, men omgivelserne skriger, og så vælger de stilheden. Et indre rum, hvor de kan høre sin egen tænkning igen, hvor ingen afbryder det som spirer i sjælen, hvor de kan være hele, ikke bare deler af sig selv tilpasset hver setting. Men dette valget koster, for i en verden bygget på synlighed og tilgængelighed, bliver det, som er stille sat på, som kaldt. Det, som er dybt, som rart. Og det, som er ægte, som truende. Likevel vælger de det.
om og om igen. Ikke fordi det er let, men fordi det er sandt. Det findes en type stilhed, som ikke handler om fravær af lyd, men om nærvær af se selv. Når man trækker se bort fra grupper, fra samtaler, fra den sociale cirkelen, er det ikke nødvendigvis for at slippe andre. Det er for at finde det, man har mistet i støjen, se selv. For det moderne mennesket, specielt den følsomme, tænkende, intuitive typen, bliver det sociale ofte en labyrint uden udgang. Et uendeligt landskab af småsnak, social koreografi, masker og subtile spil. Og selv når du deltager, føles det som om du spiller en rolle i et stykke, du ikke længere tror på. Man kommer hjem fra en kvæld ude med mennesker og kender sig mere udmattet end opløftet, mere tom end mættet. For det du egentlig trængte, fik du ikke. Genuin tilknytning, stilhed med rom for tanker, blik som ser forbi det ydre. I denne tørsten efter noget ægte kommer valget om ensomhed ikke som en flugt, men som et slags hellig oprør. Et stille nej til alt, som forflatter. En radikal handling i en kultur, som værdsætter konstant tilgængelighed og ekstern bekræftelse. Det er her, de fleste misforstår. De tror, du trækker dig bort, fordi du ikke liker mennesker, men det er mere nuanceret end det. Du liker mennesker, bare ikke alle rum. Du elsker samtaler, bare ikke alle niveauer. Du søger relation, men ikke på bekostning af din integritet. Carl Jung snakkede om nødvendigheden af individuation, en proces, der vi må løsrive os fra kollektive forventninger for at finde vores unikke psykologiske struktur. Men denne løsrivelsen er smertefuld. Den kræver, at du står alene i perioder, at du stiller spørgsmål ved det, de fleste tager for givet, at du våger at sige, dette passer ikke for mig, selv når alle rundt dig siger, men det er slik, vi gør det. I begyndelsen føles det som tab. Tab af tilhørighed. Tab af anerkendelse. Tab af den letheden, som følger med at flyte med strømmen. Men etter hvert kommer noget andet frem. Et indre nærvær. En ro. Et dybt pust, du ikke vidste, at du holdt. Du begynder at høre dig selv igen. Ikke stemmen, du bruger i sociale settinger, men den tavse stemmen bag tankene. Den, som ikke trænger at præstere, bevise eller tilpasse sig. Og i denne stilheden opdager du noget vakkert og ubehageligt på samme tid. At ensomhed i sin reneste form ikke er fravær af noget, men tilstedeværelsen af alt det, du har undgået at møde. Tankene, du har druknet i distraktion. Følelserne, du har skjøvet bort i travle dager. Længslene, du har pakket ind i produktivitet og relationer. Når står de foran dig? Nakne, ufiltrerede, krævende, men også helbredende. Og kanskje er det først, når du har gået tom for undskyldninger og afledninger, at du begynder at leve ægte. Ikke som en social konstruktion, men som dig selv, ubeskåret, rå og til stede. Det er et øjeblik i enhver indre rejse, hvor ensomheden ikke længere føles som fravær. Den bliver en spejlflade, en refleksion af det, som bor i dig, og det du længe har forsøgt at undgå. I begyndelsen kendes det uudholdeligt. Stille rum, ingen meldinger, ingen invitationer, ingen distraktioner, bare dig. Med hele dit indre liv foldet ud over som et åbent sår. Alt du har undertrykt i møde med det sociale, dukker nå op, brutalt, ufiltreret, uundgåeligt. Men så sker det noget uventet. Når du ikke længere flygter fra tankene, men begynder at lytte til dem, ender du op med at høre noget, du aldrig før har hørt. Dig selv. Ikke stemmen, du brugte for at passe ind, ikke den, du brugte for at blive likt, men den, du havde før du lærte at redigere dig selv for andres komfort. Det er i dette stilhedsrummet, at identiteten begynder at restruktureres. Ikke baseret på andres spejl, men på din egen indre sandhed. Og med det vokser en ny form for styrke. Ikke en utadrettet selvsikkerhed, men en rodfæstet tilstedeværelse. Du slutter at være sulten på bekræftelse. Du slutter at kompromittere det ægte for det accepterte. Du begynder at vælge anderledes. Relationer, samtaler, miljøer. Ikke fordi du er overlegen, men fordi du endelig ved, hvad du trænger. Og i det valget kommer frihed. Men det er en frihed, de færreste tåler. For i det øjeblikket, du ikke længere følger spillets regler, bliver du en trussel. Når du ikke længere smiler for at berolige andres usikkerhed, når du ikke svarer automatisk på høflighedsfraser, når du vælger stilhed over socialt teater,
Der begynder folk at trække sig unna. Ikke fordi du er vanskelig, men fordi du spejler noget i dem, de ikke er klare til at møde. Det er her mange snur. De tåler ikke at blive misforstået. De savner varmen i bekræftelsen. De vil høre nogen sige, du er bra nok. Men de, som holder ud, de som tør at stå i det, oplever en anden form for relation. Langsommere, stillere, men ægte. De begynder at tiltrække sig mennesker, som ikke trænger at spille roller. Mennesker, som også har tjent på friktionen af at leve i en verden, som ikke rummer dybde. Mennesker, som kan sitte sammen i stilhed og fortsat føle sig set. Og det er her ensomheden forvandles. Ikke til social isolation, men til et filter. Et værktøj, som siler bort det, som ikke er ægte, og lader bare det sande slippe gennem. Schopenhauer sagde det slik. Det er vanskeligt at finde lykken i os selv, men umuligt at finde den noget andet sted. Det er i det rummet, du står nu. Ikke alene som en tragedie, men alene som en forudsætning for klarhed. Ikke fordi du har valgt bort verden, men fordi du har valgt dig selv først. Det findes en umærkelig overgang i det stille livet. Et punkt, der ensomheden slutter at være et svar på smerte, og begynder at blive en kilde til indsigt. Du begynder at mærke det i, hvordan du puster, hvordan tiden ikke længere jager dig, hvordan du kan sitte i et rum uden behov for at fylde det med lyd, bekræftelser eller bevægelse. I dette rummet, frit for ydre støj, begynder noget at gro. Ikke et nyt dig, men det oprindelige dig, som altid var der under alle lagene af tilpasning, forsvar, socialt skuespil. Det er som om stilheden graver dig op fra glemselen, og det den afdækker er ikke svaghed, men dybde. Du begynder at kende igen gamle længsler, du har ignoreret, projekter, du engang elskede, men forlot for at være realistisk, idéer, du havde, men som blev led bort, værdier, du bar, men lad væk, fordi ingen andre rundt dig forstod dem. Carl Jung kaldte dette det ulevede livet. Alle de vejene, vi ikke tok, alle de siderne af os, vi undertrykket for at være normal. Alle de talentene, tankene, følelsene, vi forlot, for at passe ind i en verden, som aldrig helt passede os. Men i ensomheden er det ingen at imponere, ingen at overgå, ingen at kopiere. Og dermed opstår muligheden for en dyb psykologisk integration. En genforening med det indre landskabet, med barnet, som blev overset, tænkeren, som blev forstyrret, skaberen, som blev kritiseret, drømmeren, som blev knust. Du begynder at bygge et nyt selv, ikke baseret på, hvad verden trænger fra dig, men på, hvad sjælen din har skrækket etter i stilhed. Det er her, de virkelige forandringerne sker. Ikke i motivationskurs, ikke i overfladiske selvhjælpsbøger, men i det uforstyrrede mødet med dig selv, da du ikke længere flygter fra mørket, men går ind i det med åbne øjne. Og i dette mørket finder du ikke bare traumer og frygt, men også visdom. Det er her, dine sande værdier ligger. Det er her, kompasset dit venter. Det, som altid har vist vejen, men aldrig har fået snakke højt nok. Men dette kræver mod, for jo længere du bliver i stilheden, jo tydeligere hører du hvad, som aldrig stemte. Du indser, at du lå, når du egentlig var trist. At du blev værende der, du burde have gått. At du sagde ja for ofte, når kroppen din skreg nej. Det er brutalt, men også vakkert. For i denne ærligheden bliver du fri. Ikke fri til at gøre, hvad du vil, men fri til at være den, du altid har været, før verden fortalte dig, hvem du skulle være. Og det er kanskje derfor, de klokke vælger stilheden. Ikke som en flugt, men som en vej hjem. Når du begynder at leve i tråd med det indre, vil verden rundt dig reagere, og ikke altid med varme. Det findes en stille straf for dem, som ikke spiller spillet, som ikke smiler på kommando, som ikke ler af det alle andre ler af, som ikke klapper på de rigtige stederne, eller later, som de ikke ser det absurde i det hele. Disse menneskene bliver ofte stemplet som kalde, som vanskelige at komme ind på, som arrogante, fjerne eller ret og slet rare. Men bag det stempel sitter ofte en person, som har måttet vælge autenticitet eller tilhørighed, for det findes en vold i det sociale. Ikke altid i form af ord eller handlinger, men i de usynlige reglerne, hvad du får sige, hvad du bør mene, hvad som er greit. Og for de, som sanser mere end andre, som bærer følelser og tanker, som stikker dybere end dagligtale, bliver dette en kvælende ramme. De fleste lærer at leve med det, de tilpasser sig, smelter ind. Ofte så dygtige, at de selv glemmer, hvem de egentlig er. Men nogen, de få, det klarer ikke. Ikke fordi de er bedre,
men fordi det gør fysisk vondt at være uægte, fordi kroppen stritter imod, fordi sjælen visner i det overfladiske, så de begynder at sige nej, ikke højt, men i det stille. Et nej til invitationer, de ikke ønsker. Et nej til samtaler, som kvæler. Et nej til rom, da de må skjule, hvem de er, for at blive tålt. Og med det valget mister de noget. De mister fællesskab. De mister bekræftelser. De mister det varme tæppet af social tilhørighed. Men de vinder noget andet, indre fred. En ro, som ikke råber, men som visker, du trænger ikke at forvrænge dig selv længere. Og det er da transformationen begynder. Ikke som en revolution, men som en langsom, stille justering. Du begynder at vågne op og føle dig hel. Du går gennem dagen uden at måtte redigere dig selv. Du ser dig i spejlet og kender dig igen. Det er her Jung snakker højest om individuation, om rejsen mod at blive hel. Ikke bare socialt funktionel, men psykologisk integreret. Men det kræver, at du tåler at stå alene. At du lader andre misforstå dig, uden at ændre dig for at blive forstået. At du accepterer stilheden som prisen for at høre din egen stemme klart. I en verden, som belønner de højlytte, må du være villig til at tabe popularitet for at bevare sandhed. Og det er ikke et enkelt valg. Men det er det eneste, som giver mening, når du først har tjent smaken af ægte indre frihed. Det findes et punkt, hvor stilheden ikke længere er et fravalg, men en modstand. En protest mod det overvældende, det påtrængende, det støjende, som fylder den moderne virkeligheden. Og trække se tilbage bliver der ikke en svaghed, men en revolution i det stille. For hvad betyder det egentlig at være social i dag? Det handler ikke længere om tilhørighed, nærhed eller ægte forbindelse. Det handler om at være synlig, om at være tilgængelig, om at konstant levere en version af sig selv, som er delbar. Vi lever i en tid, der eksistens må dokumenteres for at tælles. Hvis du ikke poster, er du ikke til. Hvis du ikke reagerer, engagerer dig, viser dig, bliver du glemt. Slettet fra den kollektive bevidstheden, som om værdien din afhænger af algoritmens nåde. I et slikt klima bliver den stille, tænkende personen en anomali. Nogen, som skaber ubehag, fordi vedkommende ikke spiller spillet. De ser, men siger lite. De observerer, men kaster sig ikke ind. De har rum i sig, som ikke er åbne for offentligheden. Og det udfordrer. For stilheden deres tvinger andre til at kende på sin egen uro. Men det de færreste forstår, er, at denne stilheden ofte er den dybeste formen for tilstedeværelse. Den er ikke tom. Den er fuld. Fuld af refleksion. Fuld af følelser, som ikke trænger ord for at eksistere. Fuld af tanker, som ikke lader sig komprimere til 280 tegn. Det kræver styrke at være stille i en verden, som skriger. At vælge bort likes, delinger og opmærksomhed, når hele kulturen er bygget på dopamin og beundring. Og våge at være utilgængelig og ikke svare på kravene om eksponering. Men det er netop i denne usynligheden, at noget mere ægte kan vokse frem. En tilknytning til noget dybere end det sociale, til det indre, til det usynlige, til det, som lever i mørket uden behov for andres blik. Jung ville kalde dette det ubevidste, som snakker. En stemme, som ikke høres i rom med for mye lyd, men som hvisker, når alt andet er stille. En stemme, som siger, du er mere end det, du viser. Du er mere end det, du producerer. Du er mere end det, andre forstår. Denne stemme kan ikke fanges i et indlæg. Den kræver tid, stilhed, ensomhed. Og det er derfor, de, som lytter til den, ofte forsvinder fra rampelyset. Ikke fordi de ikke har noget at sige, men fordi de har noget så værdifuldt, at det ikke skal forbruges. Noget, som må modnes i fred, uden at verden kaster sit lys over det for tidligt. For det er ikke alle frugter, som tåler solen. Nogen trænger mørket for at vokse. Så når du ser nogen, som vælger bort alt dette, som går sin egen vej i tavshed, ikke tro, de har mistet sig selv. Ofte er det tvært imod. De har fundet noget, andre har glemt findes. I begyndelsen undgår du folk, fordi det føles slidsomt. Deretter undgår du dem, fordi du forstår, at mange samtaler ikke er ægte. Men efter en stund bliver fraværet af mennesker ikke længere en flugt. Det bliver et valg, et værn, et skjold rundt det, som endelig har begyndt at gro i dig. Stilheden, som først virkede skræmmende, er nå blidt hellig. En hage, du vogter med forsigtighed. Ikke fordi du foragter andre, men fordi du endelig har forstået værdien af at høre dine egne tanker, uhindret.
Når du først har smagt den freden, som opstår, når du slipper at forklare, tilpasse, overbevise eller forsvare dig, bliver det umuligt at gå tilbage. Du bliver bevidst på, hvor ofte du tidligere gav af dig selv bare for at blive accepteret. Hvor mange deler af dig du offret for at opretholde en plads i andres liv. Når ved du, autenticitet har en pris, men det har tilpasning også. En langt højere en. Socialt liv, slik det ofte leves i vor tid, har blivet en maskerade. Et teater, der rollene allerede er skrevet, og du forventes at følge manus. Lige når det er passende, snak om vejret. Sig du har det bra, uanset hvordan du egentlig har det. Men for dem, som har gået gennem den indre kollapsen, de som har siddet i mørket og stirret i spejlet uden filtre, uden distraktioner, bliver denne forestillingen uudholdelig. Det handler ikke længere om at være socialt dårlig. Det handler om, at det overfladiske ikke giver næring. At det tapper snarere end bygger. Så du begynder at vælge. Du vælger, hvem du giver tid til. Hvem som får høre dine tanker. Hvem som får tilgang til din stilhed. Du lærer, at ikke alle fortjener dig. Ikke som en arrogance, men som en form for selvrespekt. Du skjønner, at energi er ikke bare fysisk. Det findes mentale og emotionelle lækager, som stjæler mere end timer. De stjæler livsretning. Og du bliver radikal. Du lader telefonen ligge. Du lader meldinger vente. Du går en tur uden musik. Du sitter i stilhed og lader hjertet få puste. For i dette rummet, hvor ingen krav stilles, hvor ingen roller spilles, hvor ingenting må bevises, begynder du at høre en anden form for stemme. Den kommer ikke fra andre. Den kommer fra dig. Den snakker ikke højt, men den snakker sandt. Og den siger, du er ikke lavet for at leve overfladisk. Du er ikke lavet for konstant tilpasning. Du er ikke lavet for at give bort, bit for bit af dig selv, til mennesker, som aldrig ser hele dig. I det øjeblikket, du forstår det, er ikke længere ensomheden noget, du frygter. Den bliver et rum, du vogter. Et tempel. Et sted, der du kan være hel, uden publikum, uden maske, uden filter. Og kanskje, i denne stilheden, begynder du at tiltrække dig andre, som også har valgt dette. Ikke som et fristed fra verden, men som en ny måde at være i den på. Det findes en type ensomhed, som ikke opstår, når du er alene, men når du står midt blandt folk og alligevel kender dig fraværende. En dissonans, som ikke handler om antal stemmer rundt dig, men fraværet af noget ægte i dem. Du kan le med andre, uden at latteren når hjertet. Du kan nikke, smile, småprate, uden at være til stede. Du kan deltage i samtaler, fester, møder, uden at være der som dig selv, bare som en figur, en repræsentation, et skal. Det er her den dybeste formen for ensomhed findes, når du må lade som for at høre til, når tilknytning er afhængig af tilpasning, når du må skjule dig for at blive tålt. Mange lever slik. Hele liv levet som tilpasninger, fordi frygten for at blive alene er større end smerten ved at være uautentisk, fordi vi har blivet lært op til at tro, at at blive ekskluderet er en trussel mod vor værdi. Men hvad om du snur det? Hvad om den egentlige faren ikke er at blive alene, men at miste dig selv blandt mennesker, som aldrig så dig? Hvad om det mest ødelæggende ikke er stilhed, men konstant støj, som overdøver din indre stemme? For de, som ser dybere, de som føler mere end overfladen tåler, bliver dette en eksistentiel konflikt. De kan være i rum fulde af folk og kende se mere alene end i det tomme rummet hjemme. Fordi det ikke findes resonans, ingen ægte kontakt, bare social friktion, uden næring. Carl Jung forstod dette dybt. Han skrev, at ensomheden ikke skyldes, at ingen er rundt dig, men at du ikke kan dele det, som betyder noget med de, som er rundt dig. Og det er der smerten vokser, når tankene dine ikke får plads, når samtalene forbliver på overfladen, mens alt i dig råber efter dybde. Det er derfor, så mange trækker sig tilbage, ikke som et udtryk for depression, men som et nødvendigt valg for at bevare helhed, for det findes en fred i at ikke måtte forklare sig. Her være i eget rum uden rolle, uden maske. Der bliver du hel igen. Der bliver du ægte. Sagte begynder du at værdsætte stilheden mere end latteren, som ikke kommer fra hjertet. Du begynder at vælge dig selv frem for rum, der du ikke passer ind uden at kunne, deler af dig bort. Det er en smertefuld frihed, men det er også en vej mod noget sandt. Du slutter at lede efter mange og begynder at lede efter få,
De få, som kan romme stilheden din. De, som ikke trænger, at du snakker for at forstå dig. De, som tåler det ægte, det mørke, det ufiltrerede. Og frem til du finder dem, lader du stilheden være din nærmeste. For den dømmer dig ikke. Den forlanger ikke forklaringer. Den bare er og lader dig være. I denne ensomheden finder du noget, du aldrig fandt i mængden. Dig selv. Du har sikkert hørt det før. Du er så vanskelig at læse. Du virker så fjern. Du er for stille. For mennesker, som lever stærkt i sit indre liv, bliver disse kommentarerne ikke bare vanlige. De bliver forventede. Men det få forstår er, at bag stilheden findes et konstant arbejde. Et landskab af tanker, analyser, følelser og refleksioner, som aldrig standser, aldrig hviler, aldrig slipper taket. Det handler ikke om at være kald. Det handler ikke om at være reserveret. Det handler om overvældelse. Om at sanse mere end det ydre kræver. Om at kende hvert ords vægt, hvert blikkets intention, hvert mellemrum i samtalen. Og når du lever slik, bliver det sociale ikke bare slidsomt, det bliver udmattende. For de fleste møder er bygget for det modsatte. Hurtighed, enkle svar, lette latter og umiddelbar respons. Men du trænger tid. Tid til at kende etter, tid til at finde mening, tid til at koble indsiden med det, du viser ud. Og det er i dette spriget mellem tempo og dybde, at misforståelsen opstår. Verden læser dig fejl. Tror du er ligegyldig. Tror du ikke bryr dig. Men det modsatte er sandt. Du bryr dig for mye. Du tænker for dybt. Du føler for stærkt. Og det er netop derfor, du bliver stille. Fordi alt andet ville være en løgn. Et teater. En version af dig, som ikke tåler sit eget spejlbillede. Carl Jung forstod denne indre konflikten. Han snakkede om det indre rummet, hvor sjælen trækker sig tilbage for at lege, for at tænke, for at finde tilbage til sit eget sprog. Men i dagens samfund er det lidt rum for slike processer. Alt skal være tilgængeligt, synligt, målbart. Vi skal have forklaringer. Vi skal have grunder. Vi skal have ord hele tiden. Og du som ikke altid har ordene klar. Du som trænger årti før du snakker. Du som ikke vil snakke bare for at fylde tomrum. Du bliver set som svag. Men i sandhed er det du, som er stærk. For det kræver styrke at holde tilbage, når andre kaster ud alt. Det kræver integritet og tid, når du ikke har noget ægte at sige. Det kræver mod at være helt i en verden, som kræver fragmenter. Du bliver kanskje ikke forstået. Du bliver kanskje aldrig fuldt set. Men du bærer noget, andre ikke bærer. En dybde, en varhed, en sandhed. Og den sandheden, selv om den gør dig alene, gør dig også fri. Så næste gang nogen siger, at du er vanskelig at forstå, smil stille for dig selv. For det er ikke fordi du er tom. Det er fordi du er fuld af noget, som ikke lader sig forklare med enkle ord. En dag forstår du, at det ikke er du, som er problemet. At det aldrig var det. Det var ikke du, som var for stille. For dyb, for følsom, for kompleks. Det var verden, som aldrig lærte at møde dig, der du er. Et samfund bygget for det raske, det lette, det enkle, kunne ikke rumme det sagte, det sande, det sårbare. Du blev lært at skamme dig for stilheden din. Som om det å ikke dele alt betød, at du ikke havde noget at sige. Som om det å ikke deltage betød, at du ikke ønskede fællesskab. Men i virkeligheden er det netop, fordi du ønsker det ægte, at du ikke klarer at være i det falske. Du har blivet stemplet som kaldt, når du egentlig er fuld af ild, men en ild, som brænder, innoverer ikke udtårer. Du har blivet kaldt fjern, når du i virkeligheden er nær det, som betyder noget, nær det usynlige, nær det, som ikke lader sig fange i ord og former. Slik er det at leve med et indre rum, ingen andre ser. Et landskab af betydning, som ikke kan deles i farten, som kræver stilhed, tid, tilstedeværelse. Og det er derfor, du har valgt denne vejen. Ikke fordi du ikke elsker mennesker, men fordi du ikke tåler overfladens tomhed. Du vil have det sande, det ærlige, det som ikke går an at forklare med emojier og likes, så du har lært at være alene. Og i det rummet har du fundet noget, de færreste finder, dig selv. Ikke den versionen, du viste for at blive accepteret, men den versionen, som findes selv, når ingen ser. Det er her rejsen snur. Ikke som et brud med verden, men som en ny måde at være i den på. Du går kanskje fortsat alene, men du går med åben ryg. Du bærer ikke længere skammen, bare klarhed. Og kanskje, bare kanskje, er det netop i denne autenticiteten, at du begynder at tiltrække det, du søgte. Et blik, som ikke dømmer.
Et menneske, som ikke forstyrrer stilheden. Et fællesskab, som ikke kræver forklaringer. For når du har våget at være alene, finder du ud, at du aldrig var virkelig ensom. Du var bare på fejl sted med fejl mennesker, snakkede et sprog, ingen andre forstod. Men nu har du begyndt at finde de, som forstår. De, som også valgte stilheden. De, som ved, hvad det koster at være hel i en verden, som elsker det halvfærdige. De, som bærer mørket med værdighed. De, som ved, at det er bedre at være alene i sandhed end omgivet af løgner forklædt som kærlighed. Så du rejser dig. Ikke med råb, men med ro. Ikke med magt, men med mening. Ikke for at blive set, men for at se. Og stilheden du bærer, bliver ikke længere et fravær. Den bliver dit sprog, din styrke, dit hjem.